Jeg pynter den julegud. Wow. Jeg pynter juletræet, hvor ingen sine mulegej. Nej, Mikkel, jeg kan pynte juletræet. Den kan hænge her. Jeg pynter juletræet nu. Jeg pynter juletræet nu. Og ingen mange forlærer. Der er nogen, der hænger farvel. Nej, Mikkel. Jeg pynter juletræet. Ja, Mikkel han hjælper også Nanne Maj, Ja. også? Ja. Jeg pynter juletræet.